Husejere behøver ikke gå i Tivoli for at mærke de sorte sug i maven. Det er klare energipriserne. Op, op går de. Så går de ned, ned. Og om lidt går de op igen. Nej, Shell bliver i bunden. Få hvid pris på fyringsolien fra Shell. Hvis du ser nærmere på dit tv, vil du opdage, at billedet flimrer. Men hos Philips er vi ikke tilfredse, før du kan nyde et helt perfekt tv-billede. Derfor introducerer vi nu den nye Philips Matchline 100 Hz med Blackline billedrør. 100 Hz-teknologien giver det helt rolige billede, der får dine øjne til at slappe mere af. Få øjnene op for Philips nye verden. Tak for at der mere! Den var værre. Det er ret trist. Jeg glemte fisk. Se vores udvalg. Nej, sikkert udvalg. Det er da helt utroligt flot. Jeg tror, jeg tager de lækre sager med mig hjem. Kvickly, så behøver du kun at handle et sted. Vi har gjort lidt ekstra ud af vejgrebet. Fiat Tipo, den nye generation fra Fiat. Nej, nu skal jeg have noget mad. Hvordan kan du overhovedet tænke på mad nu? Ja, din krop, og din krop siger mad nu. Hvad er det, du spiser? Jeg tror du var ligeglad. Hvad er det, du spiser? Det er noget helt nyt. Fromage frais hedder det. Fromage, hvad for noget? Fromage frais. Det er fransk yoghurtmus fra Danone. Danone? Jeg tror forresten godt, jeg kan tage en lille pause. Fromage frais. Det lette måltid. Danone for din sundhed.